Jeg skal vælge den rigtige trappe i Minecraft, for ellers så dør jeg. Og det er ikke særlig sjovt at dø, vel? Jeg finder altså nogle kæmpe trapper, og op for enden af de trapper er der nogle ret uhyggelige ting. Jeg vil ikke afsløre det på forhånd, men lad mig bare sige det sådan, at jeg tror min death counter den er på over 20 i løbet af den her video. Glæder jeg, det bliver sindssygt. Men inden vi lige starter, så hvis jeg altså ikke vidste, så har jeg mit helt eget merchandise. Og det vil gøre mig mega mega glad, hvis I har lyst til at hoppe ind på merchandise hjemmeside på det øverste link i beskrivelsen og tjekke min merchandise ud. Der er noget til enhver smag. Der er så også lige droppet en helt ny Fortnite kollektion. Den kan I se lige her og lige her. På en t-shirt og en hoodie. Altså det er ret cool. Hop ind og tjek det ud. Som sagt, det er på det øverste link i beskrivelsen. Det vil jeg simpelthen bare lige sige, hashtag reklame for mig selv, og lad os så komme i gang med den her video. Oh my god, endelig fandt jeg nogle lillepads. Det var da virkelig også på tid. Ej, okay, jeg har ledt så længe efter lillepads til min Minecraft-hus. Det er det fuldstændig vanligt. Okay, jeg har en virkelig, virkelig fed plan med mit Minecraft-hus. Jeg har slet ikke set det, men det er altså en helt ny verden, som jeg har startet inde i Minecraft. Og som I kan se, jeg har sådan rimelig gode ting allerede. Og jeg har lidt en plan med det Minecraft-hus, som vi skal til at have bygget. Fordi jeg vil gerne have bygget en kæmpe voldgrav rundt om min base, sådan at vi kan lave sådan en hemmelig indgang, hvor man skal hoppe på lillepads. Så det sidste, jeg lige manglede til at færdiggøre min base, det var altså bare lillepads. Så nu har vi endelig skaffet det. Altså, det var virkelig også på tide. Og vi skal egentlig bare tage hjem nu. Så vent lige lidt. Var det den her vej? Nej, var det den vej? Eller var det den vej? Var det venstre eller var det højre? Okay, nu er jeg meget forvirret. Jeg ved ikke, om det var det venstre eller højre? Hvor vi kom fra? Kom vi ikke fra højre? Nej, vi kom fra venstre. Gjorde vi ikke det? Eller vent. Okay, så vi løb over her. Men jeg ved, at jeg lige havde lavet sådan et turn rundt, så jeg kom her. Ah, jeg er super forvirret. Okay, jeg ved ikke lige, om vi kom fra højre eller venstre, men hvis vi nu bare løber den her vej, så... Jeg ved ikke, altså hvis vi ikke kan blive enige om, at det er højre eller venstre, så er det sikre valg måske bare at løbe livet. Jeg har ingen idé, men vi har i hvert fald lillepassene, så det eneste, vi skal, det er egentlig bare hjem, og så skal vi altså placere det, fordi jeg skal altså have bygget en voldgrav, og så skal vi have placeret de her lillepass på vejen, sådan over voldgraven, så man går over, og så kommer over til min base. Det bliver mega, mega fedt. Jeg har aldrig set et blot biome før. Hvad er det? Vent, hvad? Hvad er det for en biome? Okay, der er blå træer, der er ikke blå får, men altså, der er blot over det hele, ser det ud til. Det ser virkelig underligt ud. Hvad er det her overhovedet? Dirt? Okay, så det er bare dirt, eller hvad? Jamen, what? Okay, det har jeg aldrig set det her før. Jeg ved ikke, om I har set det før, men jeg har godt nok aldrig set det. Det var godt nok... Okay, der er også et hus der. Hvad er det der? Vent. Oh, nej. Det her, det tegner ikke godt. Det ser meget farligt ud. Jeg aner ikke, hvad det her det er. Men der ser ud til at være noget der. Der er også græskar ud. Okay, så vi ved i hvert fald, at græskar kan vokse ud. Tjek. Så det er meget godt lige at vide det. Men hvad er det der? Det ser ud til, at det er sådan nogle kæmpe trapper, der går op til nogle bokse. Eller hvad? Okay, det ser virkelig weird ud, det her. Der står altså... Oh, vent, hvem er det? Lars hedder han. Han hedder Lars. Hej, Lars. Hej, mit navn er Lars. Hvis du vælger en af disse trapper at gå op ad, bliver du belønnet med uendelig rigdom. Held og lykke. Okay, det skal vi mega meget, det der. Vi skal virkelig meget sådan gå op ad en af de her trapper, fordi så bliver vi belønnet med uendelig rigdom. Det er mega mange penge. Det vil vi mega gerne have. Så vi skal egentlig bare vælge en trappe. Det kan da ikke være så svært. Eller kan det? Altså, der er jo ikke sådan super... Jo, der er semi-langt op, men altså, det burde man jo ikke blive slået ud af. Altså, man bliver da ikke sådan... Altså, det kan godt være, man bliver lidt træt, men altså, det er jo ikke et problem. Det er da ikke en svær challenge. Og så uendelig rigdom. Altså, jeg ved ikke lige, Lars... Jeg ved ikke, om man nogensinde skal stole på mænd, der hedder Lars, men altså, det har jeg i hvert fald lært, da jeg var lille, at man skal ikke lære... Man skal ikke stole på mænd, der hedder Lars. Men men det der... Nå, det er et for. Vi skal bare vælge en vej, egentlig. Ja, altså enten kan vi vælge den røde vej, eller også så kan vi vælge den lilla trappe. Ja. Jeg ved ikke lige, hvilken trappe vi skal vælge. Og jeg ved ikke helt, hvad sådan hvad forskellen er ud over farven. Altså, jeg kan godt se forskellen på farven, ikke? Men jeg ved ikke lige, hvad... Okay, skal vi bare tage en? Eller Belle, mig fortælle os... Jeg kan ikke mere. Vi tager en røde. I don't know. Altså, jeg aner ikke, hvad der er op. Hvad er det der? Chakaroth, the dread beast. Det står oppe i toppen. Jeg ved ikke helt, om jeg er fan af det her, som vi skal til nu. Men jeg har vel valgt, eller hvad? Jeg ved ikke, altså det... Jeg ved ikke lige, om jeg skal være bange, eller hvad det... Okay, der er mærkelige lyde herinde. Jeg er lidt bange lige nu, vil jeg bare lige sige. Tryk her for at vælge. Tryk her, hvis du vælger rød trappe. Okay, ja, det ved jeg ikke helt, om jeg har lyst til, men lad os prøve. Hej. Oh, vent. Oh my god. Hvad sker der lige her? Hvad er det der?
Au. Oh, nej. Det skader. Det skader. Okay. Det ved jeg ikke lige. Hvad er det her? Hvad? Hvad er det her for noget? Det ser i hvert fald lidt farligt ud. Oh my god. Hvad er det her for? Oh my god. Jeg dør. Jeg dør så meget. Vi døde simpelthen. Ej, det er pinligt. Det er simpelthen pinligt. Og så spawner vi her. Ja, vi døde til hvad for noget? Det der, det var, hvad vi havde. Det var... Okay, men der står ikke noget om, hvad vi døde af. Jeg forstod ikke lige noget. Dread Plague døde vi af. Okay, så hvis jeg vil have mine ting tilbage... Nej, jeg er fanget i en eller anden ond ting lige nu. Det her, det er altså ikke godt. Kommer jeg nogensinde til at få mine ting tilbage? Det ved jeg ikke, om jeg gør. Men vi skal have nakket den der, eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Jeg tror måske... Altså... Okay, jeg skal have mine ting. Hej med dig. Halløj. Sådan der. Haps and haps. Sådan der. Vi tager lige det der armor på. Det virker umiddelbart lidt farligt, det her, vil jeg bare lige sige. Oh, kan vi godt skade den her? Jeg ved ikke, om vi kan skade. Okay, det går nok ikke meget, vi skader den, vil jeg bare lige sige. Men vi kan da godt skade den. Oh my god, hvad er det der nu? Okay, vi skal have nakket det her. Vi skal simpelthen have nakket det. Så hvis jeg nu lige spiser lidt her, sådan der. Vi mister rimelig mange liv lige nu. Men jeg vil rigtig gerne tæt på og lige have nakket ham her. Så, nu har jeg dig. Nu har jeg dig simpelthen. Man kan ikke komme tæt på den. Hvis jeg lige hopper herover, prøv lige at se livene heroppe i toppen. Eller herover. Oh my god, det er lidt sindssygt. Den har virkelig, virkelig meget liv. Okay, vi skal have nakket den her. Vi hopper der ind igen. Og nej, vent, hvor er vores ting lige nu? Nej, er vores ting derinde? Det er et kæmpe problem. Vores gravsten er der. Vi kommer ikke til at kunne få den der. Det er altså ikke lige særlig godt. Okay, vi blev skudt. Det bliver svært det her. Okay, vi er herinde igen. Jeg har lige fået mine ting. Og oh my god, nu døde vi her. Okay, så vi skal ikke gå tæt på. Men nu døde vi til gengæld herover. Det var virkelig, virkelig heldigt. Ja, jeg har efterhånden været død ret mange gange. Jeg tror, jeg har valgt en dårlig trappe. Jeg ved ikke, står der også et navn, hvis jeg løber sådan lidt op ad den. Nej, jeg må ikke løbe op ad den trappe. Altså, der står, at jeg får uendelig rigdom, hvis jeg vælger en af trapper. Jeg har valgt den her trappe, så vi skal simpelthen besejre den her. Vi kan altså også godt. Oh my god, spawner den ud af boksen nu. Vi skynder os. Halløj. Oh my god, det skader mig. Vi dør med det samme. Vi dør seriøst med det samme. What is going on? Hvordan gør vi det her? Vi er kommet herind igen, og jeg tror efterhånden, jeg har lært, at man bare ikke skal gå tæt på den, hvis nok. Og jeg skal ikke gå tæt på nogen af de her ting her, tror jeg. Og hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det der det er, men nu springer vi i luften. Okay. Vi skal bare lige have den skudt lidt. Gå nu væk. Nej. Jeg dør så meget. Der. Ikke skyde mig. Nej! Nej, vi springer i luften igen. Altså, det er umuligt, det her. Vi er kommet herind igen, og vi skyder den simpelthen nu. Nu skal den simpelthen bare dø. Oh my god. Okay, vi skal bare have ham nu. Altså, hvis vi bare lige kan skyde den, så vil det være super fedt. Jeg ved ikke engang seriøst, hvad det er, det der. Oh my god. Og hvad er det der nu? Hvad kan det her? Hvorfor er det skader så meget? Det er jo sindssygt så meget, det skader det her. Okay, hvad gør vi? Vi skal have fundet en løsning. Åh nej. Okay, hvis vi bare bliver ved med at skyde den. Altså, jeg ved ikke, om det er en løsning. Hej med dig. Hej, lille hånd, der åbenbart stikker op af jorden. Sådan der. Og så lige væk der. Og så, den skyder lige så. Vi dør. Nå, der er det her. Det her pulver eller sådan noget ser ud til. Ikke dø. Vi døde igen. Oh my god, vi har skadet den lidt jo. Altså, det her, det kommer over til at tage en evighed. Nu er den grønt liv. Hvorfor har den det? Men ikke dø. Jeg døde igen. Jeg ved ikke engang, hvad det var, jeg døde af der. Altså, det her, det er seriøst umuligt. Seriøst, hvad er det her for en challenge, vi har fået? Altså, ham Lars er... ja, god idé egentlig. Vi slår Lars ihjel. Det er simpelthen ikke være rigtigt, det her. Lars, du skal simpelthen dø nu. Det er virkelig ikke fair. Okay, Lars, du dør nu. Okay, vi dør nu. Vi skal ikke lige dø her. Jeg tager lige noget mad. Sådan der. Lars er åbenbart sur på os. Det ved jeg egentlig ikke. Hvorfor det er sådan lidt weird. Hvorfor er han sur på os? Det giver ikke lige nogen mening. Ah, vi skal ikke dø. Okay, Lars, du må gerne lige være med at være sur på os. Jeg tror, ved du hvad, vi slår dig simpelthen ihjel nu. Ved du hvad, Lars, jeg er så sur på dig. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at du sætter mig ud på sådan. Oh, nej, vi skal ikke dø. Han har simpelthen sendt os ud på en dødsmission jo. Og nu slår han os også ihjel. Altså, hvad er det her for noget? Lars, han er simpelthen dum. Altså, det er det, jeg siger. Aldrig nogensinde stolt på en Lars. Det er altså ikke færdigt her. Sådan der. Ja, tak. Og vi skal lige hurtigt have noget liv, tror jeg. Og så skal vi simpelthen have slået Lars ihjel. Altså, Lars, du har gjort. Og så har jeg mistet min ting. Altså helt ærligt, mand. Væk med det der. Kan jeg lige komme sådan der? Ja tak, væk med det. Og så, okay, Lars er simpelthen ned i vandet nu. Så vi kan godt lige få Lars. Kan vi ikke lige det? Lars, nu dør du simpelthen. Og jeg vil ikke vise dig noget. Jeg har tænkt mig at slå dig ihjel. Og du kommer aldrig nogensinde i live igen. Vent, Lars er et papir? Eller vent, hvad for noget? Hvad har han der? Det er nogle hvad? Det er nogle koordinater det her. Vent, hvorfor har han droppet det? Og hvorfor ligger han der nede i vandet? Nej, Lars han respawner så. Lars, han kommer til at være ved os for evigt. Okay, så det er lidt pinligt. Jeg synes bare, vi skal lade være med at snakke med Lars nogensinde igen. Det kan være, han ikke kan huske noget, når han respawner. Nå, jamen i hvert fald, hvad er det her? Det er nogle koordinater. Jamen, okay, koordinater. Det er super dårligt til. Minus 61, det er den her vej. Minus 61, det er herovre. Okay, nu er vi på minus 61. Og så er det, det var 69 i højde. Det passer meget godt. Og så minus 33, det er den her vej. Okay, så minus 33.
Oh, der er noget her. Vent. Oh my god. Okay, vent. Vent, det kan vi jo bruge til at besejre den der boss med, kan vi ikke det? Det tror jeg godt, vi kan. Det er mega OP, det her. Det er det Spectrite Armor, jo. Okay, jamen, det kan vi godt. Og vi har fået et guardapple. Okay, vi har rimelig gode chancer for at slå, det her monster ihjel nu, tror jeg. Jeg håber i hvert fald. Og Lars, du kan ikke huske noget, vel? Nej, Lars, du, ja, du kan ikke. Hej, mit navn er Lars. Okay, du kan godt huske, hvad du hedder. Det er meget heldigt. Nå, prøv at høre. Vi skal altså have slået det her monster ihjel nu. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Altså, vi skal simpelthen vinde over det her monster. Jeg aner ikke, hvad der sker, hvis vi vinder over det her monster. Men jeg tror, altså, uden lige at vide det 100%, men jeg tror, vi har valgt en rigtig dårlig trappe. Den anden trappe, den var sikkert meget bedre. Men jeg skal have mine ting tilbage. Det skal jeg altså. Og nu er det simpelthen nok. Vi spiser den her, og så nakker vi simpelthen den her. Så er det simpelthen nok. Så er det nu. Nu skal den dø. Nu skal den dø her. Sådan der. Oh my god, vi dør. Vi skal ikke lige dø. Vi skal ikke lige dø. Vi døde alligevel. Vi døde seriøst med Spectrite Armor. Altså, jeg tror lige meget, hvad vi gør lige nu, så dør vi af den her trappe her. Eller også skal vi bare skyde den med de der bue pile, vi har fået. Vi må lige prøve os lidt frem. Så er det simpelthen bare ind igen. Og hvor er vores gravsten af den her? Vi døde igen. Oh my. Det er jo sindssygt, det her. Vi er herinde igen, venner. Jeg har lige fået mine ting. Jeg var sådan rimelig heldig. Og vi dør igen. Gør vi ikke det? Vi dør så meget igen. Jeg skal virkelig... Jeg tror, det er, fordi jeg ikke skal være tæt på... Vent lidt. Gå lige væk. Gå lige væk med jer, tak. Den må gerne lige lade være med at springe mig i luften. Sådan der. Åh, nej. Nej, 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 nej. Vi skal lige overleve det her. Jeg tror måske, at det er den der ved siden af. Altså, den lille derovre, der slår mig ihjel måske. Men jeg ved det ikke helt. Det kan også bare være, det her. Jeg er sygt forvirret over det hele, egentlig, vil jeg bare lige sige. Men vi skal have ham skudt nu. Okay, skader det her meget? Det skader kun 4. Jeg tror faktisk, den anden, jeg har, den er bedre. Men vi skal bare lige have en metode til at slå den ihjel, jo. Okay, dem der, de må ikke ramme mig direkte på, i hvert fald. Så meget ved jeg. Okay, sådan der. Og den der, den må heller ikke ramme mig. Okay, væk herfra, og så tager vi lige hurtigt. Jeg har nemlig fået begge tingene. Væk med den der. Så tager vi den her. Super. Åh, nej. Ikke rammer, ikke rammer. Og vi skal ikke ind i det der. Det er det sindssygt svært, jo. Du kan godt lige gå væk, kan du? Sådan der. Og så nakker vi simpelthen nu. Okay, der. Væk med den. Oh my god, den bliver sur nu. Den bliver rigtig sur. Okay, vi skal altså bare lige have den nakket. Kom nu, den er halvvejs nu. Den er seriøst halvvejs. Og den der lille en, den må bare ikke komme tæt på os. Det må den virkelig ikke. Sådan der, sådan der. Og spise et guardapple eller golden apple. Det er det eneste, vi lige har. Ikke lige ramme den der. Og spise den der. Oh my god, man skal altså lige være... man skal virkelig være god lige nu. Det her, det er jo sindssygt. Okay, væk med dig. Sådan der. Og så alt det her... Hvad, vi døde igen? Jeg forstår ikke, hvad det er, vi dør af. Det er simpelthen mærkeligt, det her. Vi er så tæt på nakken, jo. Venner, vi er simpelthen tæt på nakken lige nu. Vi skal bare lige have den ned i liv. Okay, vi er så mega tæt på os selv at dø. Oh my god, kom nu, please. Vi kan nakke den. Kom nu, dø. Ja, vi fik den. Fik vi den? Eller hvad? Fik vi den? Vi skal også lige nakke den der lille en. Vi skal seriøst nakke ham. Jeg ved ikke, hvor mange liv den har, men hvad foregår der lige nu? Vi dør igen. Vi dør så meget igen. Overlev. Please. Lad mig lige overleve. Er det den der får os ned i liv? Eller er det de lille af? Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Nu nakker jeg den her. Det ser ud til at være den der. Den får os også ned i liv. Eller et eller andet. Jeg ved det virkelig ikke. Men jeg tror altså, vi har fået den nakket. Så nu skal vi bare have nakket alt det andet her. Kan jeg lige nakke den der? Den gik... Min bue gik lige i stykker. Jeg ved ikke, hvad det er, vi mister liv af. Vi skal have nakket ham her. Sådan der. Væk med dig. Vi skal ikke dø til dig. Prøv at se, han skader sindssygt meget bare med det, man kommer tæt på ham, jo. Sådan der. Okay. Jeg aner ikke, hvad der sker her. Jeg fatter ikke en pin. What? Han droppede alt muligt sindssygt, jo. Hvad er alt det her? Plague og alt muligt. Okay, jeg er så forvirret, men vi har i hvert fald nakket den, så nu skal vi bare lige have ruttet op med alt det andet her, sat ud til. Altså, det ser ud som om, at de her, de godt kan blive skudt og nakket, men de har godt nok virkelig meget liv. Altså, og det der, de er super irriterende. Jeg vil gerne snart ud herfra. Den aller sidste mangler vi nu at nakke, og så er vi færdige i det her rum, og det skader sindssygt meget, når vi kommer tæt på, men den er død. Okay, jamen, der er et tomt rum. Hvad gør vi så? Hvordan kommer vi overhovedet ud? Det ved jeg ikke, kan vi mine det her? Eller hvordan? Vi har i hvert fald en pickaxe. Kan jeg mine det her? Hvis jeg miner det her, hvad sker der så? Okay, der er obsidian. Der er en knap derovre, er der ikke det? Der ser ud til at være en knap herovre. Jeg aner ikke lige, om den er ny, eller hvad den gør, men... hvad er du for en? Vent, hvor hele vandet er vi hen lige nu? Hvad? Hvad skete der der? Hvad? Jeg er så forvirret lige nu. Hvad er du for en? Jeg forstår ikke lige. Okay, vi er i hvert fald tilbage nu. Jeg har fået mine ting igen. Jeg ved ikke, hvad det var, vi spawnede over til, men jeg ved ikke. Jeg tror måske, jeg er blevet forhekset, eller sådan ramt af en eller anden forbandelse, eller sådan noget. Det er virkelig mærkeligt. Kan vi lige få vores armor på igen? Vi har i hvert fald stadigvæk det her armor her, og vi har fået alle mulige ting. Jeg vil gerne lige lade være med at dø, tak. Undskyld, kan jeg få lov til? Dread Plague. Okay, så vi mister bare permanent liv eller sådan noget. Jeg ved det virkelig ikke, men det er i hvert fald ikke så rart, så meget kan jeg sige. Nå, vi skal vel have valgt en ny trappe, eller hvad? Jeg ved ikke helt, om jeg har lyst, men det skal vi åbenbart. Der er et eller andet her, vi ikke skal gå ind i, tror jeg. Ja, vi skal i hvert fald ikke gå ind i det der. Okay, vælger vi oak, eller vælger vi cobblestone? Jeg tror, vi vælger oak.
Eller, altså, det vil bare vælge et eller andet. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvad det er, vi skal vælge. Og jeg forstår ikke helt, hvad det går ud på det her. Men vi skal i hvert fald bare have valgt en trappe. Og en af trapperne, den dør vi af. Og den anden trappe, den dør vi sikkert også af. Altså, jeg aner ikke, hvad der sker med det her. Men der er i hvert fald nogle trapper. Og hvis vi vælger en, så kommer vi ud for vores værste mareridt. Det her det er i hvert fald ikke særlig rart. Jeg synes ikke, det er særlig sjovt, det her. Så kan jeg, hvis du vælger oak-trappe. Jamen, vi har lige valgt oak-trappe. Hvad er der henne? Hvad er nu det her? Det ved jeg ikke lige, hvad er. Det er, kan jeg skyde dem her? Hej med dig, Marker. Hej. Er du ser da meget sød ud, gør du ikke det? Ja, hvor du ser rigtig flink ud. Det gør du i hvert fald. Okay, du skader faktisk ikke så meget. Det var faktisk lækkert nok. Den er faktisk, altså den er langsommere. Okay, den har heller ikke særlig mange liv. Okay, det her det er måske en nem trappe. Det er i hvert fald meget nemt i forhold til. Den kan smadre blocks og alt muligt. Den er meget nem. Hvad dropper den? Vent, den tager nogle ting fra mit inventory, gør den ikke det? Har den ikke taget ting fra mit inventory, den her? Jeg tror, den stjæler fra mit inventory. Jeg ved ikke, om den stjæler. Jeg synes... Okay, den tager blocks og smadrer dem. Og den... Hvad er det her for noget? Hvad er det her? Jeg aner ikke, hvad det her det er. Det kan jeg ikke mine, eller hvad? Kan jeg mine det, men... Den har taget... Nej, min pickaxe, den er stadig. Jeg ved ikke, om jeg kan mine det. En skål måske? Det kan jeg godt, men det kan bare i stykker med det samme. Okay, jamen vi har i hvert fald klaret, der er stadigvæk en knap herover. Det var sådan set meget godt. Og lad os se, hvad vi kommer over til. Please, ikke slå mig ihjel. Please, ikke slå mig ihjel. Vi er tilbage. Nej, det er nye trapper. Okay, så der er endnu flere trapper her. Og jeg aner ikke engang, hvad det her det er. Der er sådan nogle bygninger her i siden og sådan noget. Hvad har vi her? Der er ikke rigtig noget. Det er bare til pynt. Okay, super, got it. Nå, jamen vi skal vælge en rainbow trappe eller en sort trappe. Ja, jeg ved ikke lige. Rainbow, det er sådan, vi danser på regnbuer. Og sådan noget. Og jeg tror, hvis man vælger en rainbow trappe, så tror jeg, der er et helvede bag det. Og hvis vi vælger en sort trappe, altså, der er mange flere farver, og det er sådan meget mere sådan glad, og den er sådan dyster. Jeg ved ikke helt, hvad skal vi vælge? Hvis jeg nu tager den dystre, er det så en god ting? Ej, ved I hvad, jeg vil gerne have en rainbow-trappe. Jeg tager rainbow-trappen, bare fordi at jeg tænker sådan, okay, rainbow, det er meget sejt, og det kan være, der er noget sejt deroppe, som ikke slår mig mega meget ihjel. Så vi håber i hvert fald, at rainbow-trappen, det er et godt valg lige nu. Det håber vi virkelig. Hvad er det der oppe på toppen? Der er et eller andet oppe på toppen, er der ikke det? Jeg aner ikke, hvad jeg skal forvente af det her. Jeg synes, at der var et eller andet oppe på toppen der. Jeg aner bare ikke, om der var noget. Kan vi høre noget derinde? Jeg kan høre noget derinde. Okay, jamen lad os prøve at gå derind, og lad os se, hvad der er. 3, 2, 1, go! Der er endermænd. Men det er rainbow endermænd, eller hvad? Okay, de er meget hurtige, eller sådan noget. Okay, så jeg skal nakke dem her, og så... jeg ved ikke, om den skader meget. Den skader okay meget. Gør den ikke det? Eller er det bare mig? Den er i hvert fald mega hurtig. Okay, vi fik den nakket. Okay, det er det faktisk også en god... Et godt valg, ser det ud til. Okay, det er ret heldigt. Ser det ud til, at vi har valgt sådan de gode valg, måske. Og så prøv at se, om vi kan få dem nakket dem alle. Sådan der. Okay, det er bare meget svært at ramme, vil jeg sige. Men ellers ser det ud... hvad skete der? Hvad skete der? Den gik lige op igennem sådan gulvet, ser det ud til. Hej med dig. Du måske... Oh my god, vi er ved at dø. Vi er tæt på at dø lige nu. Sådan der. Ja, tak. Og kan jeg lige skyde nogen? Nå, nej, det kan man ikke med Enderman. Kan man det? Jeg ved ikke, om jeg kan skyde Enderman. Nu nakker jeg mig altså bare lige. Sådan der. Og der. Og der. Der var en død i hvert fald. Og vi spiser lige hurtigt her. Er der flere? Var det det? Det kan godt være, det bare var det. Jeg synes bare, jeg kan høre noget. Nej, det var det. Det ser ud til, det var det. Vi har simpelthen klaret Enderman nu. Okay, lad os prøve at hoppe ud herfra. Det var da godt nok vildt. Tillykke, du overlevede alle trapperne. Håber jeg. Judith-sværd. Jamen. Vi har jo et, der er bedre end Judith. Oh my god. Men der er sindssygt mange diamanter til gengæld. Det er jeg altså glad for. Så vi har sindssygt mange diamanter nu ud med alt det her. Det er jo sådan set meget cool. Jamen, kan jeg lige smide alt det her ud? Det er jo... Okay, så er vi færdige nu, eller hvad? Jeg håber, vi er færdige. Jeg håber ikke, vi har flere curses på os eller noget som helst. Det vil godt nok være nederen. Jeg tror altså, vi har klaret det. Oh nej, det var min bu. Nå, ja. Sådan er det. Jeg tror, vi har klaret det. Men jeg er altså ikke helt sikker. Og jeg er meget i tvivl om vi stadigvæk er forbandet af en eller anden forbandelse. Sådan da vi fik buen tilbage. Jeg ved det ikke helt. Men i hvert fald, venner, jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Jeg håber virkelig, at I har nydt den. Hvis I har, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer for guds skyld ned og tryk på abonner-knappen. Det vil gøre mig mega, mega glad. Og så kan I altså ikke glip af nogen videoer i fremtiden. Og det vil man selvfølgelig ikke. Tak fordi I smed, og vi ses i den næste video eller på næste livestream. Hej hej!